Guds fred. Og vær hilset her i mit lille anlæg, Christine Ro. Det, som jeg kaldte mine tanker. Året er 1741 kom Christian 6. regere i Danmark. Christian 6. regeringstid er præget af økonomisk tilbagegang, og landbruget led under misvækst og kvægpest. Masser af bønder flygter ind til byen og andre landsdele for at søge lykken. Den 7. januar 1741 fødes Christine Frederica på Tønder Slot. Slottet eksisterer desværre ikke mere. Hendes moder er Margrethe Hedevig von Holstein, født Ahlefeldt, og hendes fader er Friedrich Wilhelm von Holstein, der er amtmand i Tønder. Vi skriver nu året 1764, og Christina fylder 23 år. Samme år blev hun gift med sin fætter Christian Friedrich von Holstein. De hed begge von Holstein. Han Christian Friedrich von Holstein, og hun Christina Frederica von Holstein. Og deres mødre var desuden søstre og var født Ahlefeldt. 2 år senere bliver Christian udnævnt til kammerherre hos Christian den 7., der blev Danmarks konge samme år. De næste år af parrets liv bliver ved hoffet i København. Det fortælles, at Christian von Holstein skal undervise den unge dronning Caroline Mathilde i ridning. Om det er sandt, ved vi ikke. Ægteskabet er lykkeligt, og livet former sig på den gode måde for det unge par. Det eneste, der mangler for at fuldende den lykkelige tid, er parret får nogle børn, men dette projekt lykkedes desværre ikke. 1769, en kopperepidemi, er brudt ud i København. Om det er ved den lejlighed, at Christina bliver smittet, ved vi ikke. Kopper efterlader den ramte med mange kopperer, og Christine vælger derfor at dække sit ansigt med et slør. Ægteskabet mellem det unge par begynder også her at blive dårligere, måske på grund af hendes ændrede udseende. Parret er i København nogle år. Indtil der skete et eller andet, som gjorde, at Christian den 7. forbød Christian Friedrich von Holstein at blive i København. Han måtte aldrig vise sig der mere. Der fortælles forskellige historier om, hvorfor. Men vi mener, at årsagen har nok været, at Christian Friedrich von Holstein har været for tæt på Struensee. Og efter Struensees fald var der mange adelsmænd, som gik med i faldet. De flyttede så hertil, fordi Christina Frederica var meget optaget af brødremenigheden, og i 1777 købte de gården for Vorgård, som lå her lige uden for Christine Ro. I det Christine Ro blev anlagt tæt på gården, og der blev opført en lille park med nogle huse og en masse forskellige træer og forskellige oplevelsesmuligheder. Her sad Christina Frederica med og brugte sine bedste timer her. Med i samvær med lærte folk, som hun diskuterede med og lyttede til. Og hun var her også med alene, sad og læste, og måske syede, måske skrev breve. Der er ikke gemt nogen af hendes papirer, for dem besluttede hun sig til at fjerne og brænde, inden hun døde. Og det er nok grunden til, at der fortælles så mange myter om hende, og ikke mindst om hendes mand. Hende fortælles der kun godt om, og ham fortælles der ikke ret meget godt om. Hun var meget velgørende og from. Han levede det søde liv. Og hun har også sat sig spor efter sin død, i det hun havde oprettet et testamente til gavn for især de fattige og de syge. Og for hendes penge er det første sygehus i Haderslev blevet bygget. Også det første plejehjem i Danmark er blevet bygget her, lige tæt ved kirken, ved Djurstrup Kirke. Og
Der var styr på det plejehjem. Der var bestemte regler for kvinderne og mændene, og hvordan de måtte opføre sig. Det eksisterer stadig, huset, men det er ikke længere plejehjem. Her ligger Christina Friederica von Holstein begravet i en stor grav. Der har været et gravkammer under, og man har kunnet gå ned i gravkammeret fra kapellet. På stenen fortælles der på tysk, på dansk og på latin om hendes liv og hendes velgerninger. Den danske tekst lyder sådan: stille som hendes sind var hendes vandel. Trofast og fromt var hendes hjerte. Hendes liv var veldået. De fattige var hendes børn, og ledsaget af deres velsignelser og tårer vandrede hun hjem til Gud. Den 6. januar 1741 begyndte hun sit timelige liv. Den 17. juni 1812 begyndte hun sit evige. At graven er så stor, det har givet en myte om, at Christina Friederica ligger her begravet sammen med sin hest og sin hund. Og det er hårdnakket. Det er næsten ikke til at slå ned. Men det gør hun ikke. Det er kristen jord. Inden hun blev begravet, der er stykket her blevet indviet, så det er i virkeligheden en lille kirkegård. Og selvfølgelig er der hverken hest eller hund. Men det kunne tænkes, at hendes hest og hendes hund er blevet skudt, da hun er død. Det var ikke ualmindeligt dengang. Og så er de begravet her i nærheden, så hun ligger her sammen med sin hest og sin hund. Hvem jeg er? Spørg ikke mig. Og tro heller ikke alt, hvad der fortælles. Mit liv, mit ægteskab. Ja, i livet her på jorden oplever alle mennesker både medgang og modgang. Og det har også jeg måttet sande. Men altid fornemmede jeg Guds enestående godhed og nåde. Skulle jeg da ikke gøre vel imod min næste? Efter eget ønske er Christina Friederica begravet her i en dobbeltkiste, hvoraf den yderste var af mahogni. Og gravkammeret er så stort, at det har givet rygterne om hesten og hunden. Fra kapellet var der en nedgang til gravkammeret, men da den nedgang efterhånden faldt noget sammen, så besluttede man helt at fjerne den. Der er dog enkelte, som har fortalt, at de har haft lejlighed til at se ned i graven. Og det er noget forskelligt, hvad de fortæller. Der er et vidne, som har fortalt, at han så hesten og hunden, altså efterladenskaberne af dem. Men der er en anden, og ham tror jeg mere på. Han fortæller, at han var herude sammen med nogle ældre personer, og de kunne ved at flytte en sten se ned i graven. Og der så de Christina Friedericas skelet, men kisten var faldet sammen. Og på gulvet lå der sådan nogle store, runde plader, og det vidste han ikke, hvad det kunne være. Jeg gætter på, at det har været sølvplader, og ligesom vi i dag sætter silkebånd med giverens navn på kransene ved begravelse, sådan har man dengang sandsynligvis sat
sølvskjolde på kisten med navnet på giveren, som en ære. Det kan i hvert fald være de skjolde, som ligger på jorden. Men hest og hund så vi ikke, sagde han. Derimod fortalte han, at en af de ældre sagde, nu skal jeg få kammerherreinden til at hilse på os. Og så tog han en stok og stak ind for at ville lade kammerherreinden nikke med hovedet. Det lykkedes ham ikke. Kraniet faldt ned ved siden. Og det er ikke nogen rar historie at tænke på. Så derfor har jeg først hørt om det mange, mange år efter, og jeg stoler på min hjemmelsmand. Allerede som lille pige lærte jeg af min moder at agte enhver. Vi fødes alle ens, sagde hun. Og vi afgør ikke selv, om vi vil fødes i en hytte eller på et slot. Har jeg da ikke en sand forpligtelse til at sørge for mine medskabninger i nød? Men når jeg har ofret af mine midler for at lette kårene for de fattige, de syge, de gamle, og når jeg har betænkt skolerne for at skaffe fripladser til de ubemidlede børn, så var det aldrig min agt at fritage de velhavende indvånere i sognet fra deres lovmæssige pligt til at betale for sognens fattige. Jeg står her imellem pavillonen og den sti, som går fra graven og mod Fårevågård, eller hvor Fårevågård i sin tid lå. Her havde kammerherreinden et lille lysthus, et lindelysthus, og det blev dannet på den måde, at man plantede lindetræer i en rundkreds, stor eller lille, og så bandt man toppene sammen for oven og klippede til efterhånden, som det var nødvendigt. Så fik man det skønneste lindelysthus. Det her lindelysthus, det var ikke ret stort. Jeg tæller 3, 4, 5, 6 træer. Der kan have været flere, men det ser nogenlunde ud til at passe, for der skulle være en åbning over til pavillonen, og der en ud til stien. Det er mod syd, og her havde hun altså middagssolen. Her lå hun og hvilede sig, sandsynligvis på en briks, som var hentet ud fra pavillonen. I dag, der er træerne for længst vokset helt op, men de står meget tæt, og derfor er de ikke blevet så tykke, som man skulle tro i løbet af de ret meget over 200 år, de er. Det er flot at stå herinde og kigge lige op i kronerne. Der var et andet lindelysthus, som lå i nærheden af kogehuset. Det var meget, meget større, og der sad kammerherreinden om eftermiddagen, når solen var i vest, og fik serveret kaffe og te sammen med sine gæster. Det lindelysthus kan vi kun ane konturerne af, men vi aner en stor cirkel. Der var også et lindelysthus ude mod øst, og så var der et tårn, måske en 5-6 meter højt, med trappe op, og der var en afsats oppe med gelænder omkring, og der kunne man sidde oppe og drikke morgenkaffe og kigge ud over måske helt til Lillebælt. Og i hvert fald hun kunne se sine 2 kirker, Brødremenighedens kirke og Tyrstrup kirke. Hvorfor jeg har valgt et hjørne af min skov,
i stedet for en plads på Tyrstrup Kirkegård. Ja, det er nu min hemmelighed, og jeg ser ikke, at min person er værd at ofre så megen opmærksomhed. For brødremenighedens skyld ønskede jeg at sætte bo her på stedet, da kongen ikke længere ønskede vort nærvær i hovedstaden. Og unge fra menigheden, de har nu med stor flid og egne hænder skabt en del af det igen, som jeg engang lod skabe. Brødremenigheden har jeg testamenteret Fagervrågård og al jorden her omkring. Her går stien fra Christinero over til Fagervrågård, som lå herovre, men den blev revet ned i 2005, fordi den var livsfarlig, og den kunne ikke bevares under de forhold, der er. Jeg kan ikke lade være at tænke på, om Fagervrågård kunne have været reddet i dag, hvor der er brugt så mange penge på byen, om der så kunne være blevet en skilling til Fagervrågård også. Men nu er den væk. Christina Friederika og hendes mand, Christian Friedrich von Holstein, købte Fagervrågård i 1777 og begyndte nok ret hurtigt derefter med at anlægge parken her. Mine tanker, som Christina Friederika kaldte den. Det var nok specielt pavillonen, hun tænkte på, men også hele anlægget. Vi må derfor regne med, at de oprindelige træer, de er plantet i årene i 80'erne, 1780'erne og 90'erne. I de sidste år var Christina Friederika ret svagelig, så det er nok nærmest de 20 år, hun har skabt parken. Den gamle poppel her, den er nået at blive rigtig stor. Og den er ligesom gået op i 4 stammer. I hvert fald toppen er meget lille, og det er ligesom der har været dannet top på de tykkeste grene også. Så derfor har den stået imod i orkanen i 1999. Kun lige det øverste af toppene brækket af. Den har også en anden historie. På rødderne af poplen her, der gror der en snylteplante, som hedder skælrod. Det er en ret uanselig plante. Den blomstrer i april, slutningen af april, måske begyndelsen af maj. Og den begynder som en lille lyserød plante og bliver senere grå, og så forsvinder den. Men den er meget uanselig. Den er fredet, og det er nok blandt andet, fordi det egentlig er en lille orkidé. De små bitte skæl, der sidder på den, det er små bitte lyserøde orkidéer. Træerne her, det er lind. Og man kalder lindetræerne for brødremenighedens træer. Og brødremenigheden kaldes også hjertereligionen, og lindens blade er hjerteformede. Her har vi et eksemplar af et lindetræ, som nogen kalder de 7 søstre. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6 gode stammer op ad en rod. Og hvis vi ser lidt stort på det og tager den sidste med, selvom den ikke er ret stor, så har vi de 7 søstre. Her sidder vi i kogehuset. Her lavede Christine Friederikes tjenestefolk kaffe og te, og serverede det rundt omkring, enten i pavillonen, eller i et af lindelysthusene, eller i
Storkereden, som tårnet kaldtes derude mod øst. Og det kan bruges stadigvæk. Det er det originale hus. Og her kan man tænde op om vinteren, og man kan tænde masser af lys, som man selvfølgelig selv skal have med. Christina Frederica anlagde sin lille park her som en oplevelsespark, og der var mange forskellige oplevelser i. Det var normalt ved herregårde og slotte, at man havde sådan en park med, ja, som en slags Legoland. Her var anlagt 2 cirkelrunde damme, en på hver side, med hver sit springvand. Det er artesiske brønde, det vil sige naturbrønde, og vandet springer altid, og der er ikke nogen pumpe, og der er ikke noget at lukke eller åbne for, det springer bare. Og mellem de 2 damme her, der var der en kanal dengang, og der lå et krigsskib for anker. Det var en model af et rigtigt krigsskib, som lå ved Københavns Red. Og der, hvor vandet fra den store dam løb ud i Tapså lige bagved, eller Boldbro Bæk, der stod der 2 mænd og savede. Det var ikke rigtige mænd, det var dukker, men i normal størrelse. Og så stod de over for hinanden og var klædt ud som norske savkaler, altså skovarbejdere. Og så stod de med deres sav imellem sig og savede hele tiden. Og deres bevægelser blev udført af vandet. Det har været rigtig sjovt at se for de børn, som er kommet herud. Og der var åbent. Alle fik lov at komme herud. Navnlig søndag eftermiddag kunne de komme med deres madkurv og kaffekurv herud og hygge sig. Vandet er svovlholdigt, og det kan man under tiden godt mærke. Og så springer det i en højde, som bestemmes af, hvor dybt røret er anbragt og hvor langt det er. Der var anbragt nogle eremithytter, 2 eremithytter rundt, jeg ved ikke hvor, i skoven. Og i den ene, der sad der en meget from eremit eller eneboer. Og han sad hen ved vinduet og læste i sin bibel. I den anden hytte, der lå eremitten i baggrunden og sov. Og han sov altid, når man kom derhen. Så det har været spændende at læse det ind, for hytterne var så store, man godt kunne gå derind. Og læse det ind og se, hvor tæt man kunne komme på ham, uden han vågnede. Men i det, man trådte over tærsklen, så udløste man en mekanisme, og op sprang eremitten og lige i hovedet på dem, der kom ind. Der var mange andre oplevelser her. Der var rundt omkring i skoven, var der skilte med indskrifter på. Det kan have været meget forskelligt, forfattercitater fra den gang, og det kan have været bibelvers og alt muligt. Den træstamme, som ligger ud tværs over dammen, det er en bøg, som stod her rigtig flot på brinken. Og der kunne drenge og unge mennesker, mor og piger også, more sig med at svinge sig i et reb ud over dammen og helst undgå at få våde bukser. Men når de så kom tilbage og skulle have landfæste igen, så var det svært, for brinken er skrå, og de røg tit i dammen. Men den er ikke ret dyb, så der skete ikke andet, end de blev våde. Og I, der er kommet herhed i dag, har I ret set, hvor smukt her er? Har I set de træer og planter, som jeg har ladet hente hid fra fremmede egne?
Om vinteren, når frosten slipper sit tag i jorden, så blomstrer de vintergækker, som jeg har ladet lægge som løg. Og om foråret, så blomstrer den lille blå vinka på min grav. Og I, der er kommet her, har I lagt mærke til mit kapel og min grav? Har I set kogehuset? Og så nu min pavillon, som vi står ved her. Vil I love mig, at I passer rigtig godt på det alt sammen, således at de, der kommer efter jer, også kan få lov til at opleve stilheden og freden og roen her i Guds dejlige natur. Guds fred.